Vi er gået slow-mo nu. Hvorfor er... Åh, jeg har gjort et eller andet nu. Nå, F. Okay, fint nok. F går slow-mo. Slow-mo! Ja, det var meget dramatisk. Timmy, jeg slår dig i fucking hjælp, hvis du ikke går væk fra mig her. Nu kan jeg sige ting. Timmy, fuck af. Timmy, fuck af. Den sagde dig ikke, faktisk. Hør en efter. Nope, okay. Det var til ingen verdens nytte. Key bindings. Findes der ikke eller noget, hvor man ligesom kan... Lig, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Timmy, fuck mig med dig. Og det gider jeg altså ikke, at det her længere. Perked Town, 7 km. Du skal da til Perked Town, kom så. Tag et billede for mig. Lad os så se, hvad der ellers man kan lave i helvete. Der er en butik herinde. Weathers. Det er da godt nok en fantastisk navn at give din butik. Jeg tænker, at jeg vil gerne lave en skobutik, eller hvad fanden den er her. Hvad skal vi kalde den? En eller anden med sko? Nej, vi skal opkalde den efter vejret, naturligvis. Weathers, ja. Men der er flere vejr end en. Goddag, jeg vil gerne have nogle sko. Jeg får det. Eller det er ikke sko. Nej, det er cykelhjelme. Og dårdyrhoveder. Hvad fanden sælger den her butik her? Hun ligner sgu også et menneske, der har set lidt af hvert. Og klør sig i røven. Ja, det er da meget service på højt niveau. Ja. Solbriller. Oh yeah. Ellers madspejl. Ja, begge ting er lige godt. Det er jo sådan Kanye West-briller, så jeg tror sgu nok, det spejl ville blive smadret alligevel. If you know what I mean. Hvad har vi så her? Næste butik. Hvad hedder den så? Den hedder ingenting. Det er fandme stadig bedre end Weathers, så... Jeg har bare ikke en dør, der virker, så der er lidt minuspring på den, godt nok. Man kan ikke engang komme ind, for helvede. Smed kraften med jeres dør ned, så. Jeg vil ind. Hvad handler I så herinde? What's that doing here? Jeg er en ged. Jeg skal nok ikke lige tale alt for højgrøst der. Og det er den samme dame, der arbejder herinde. Fanden skal det for, at du har to butikker, og du opkaldte den ene efter vejret? Du er da godt nok på stoffer, det må jeg nok sige. Der er allerede en herinde. Hvad skal han så gå hjem og sige til sine venner og sådan noget? Fik du nogle chipsposer med? Nej, der var en ged, der kom ind lige pludselig, så jeg spændte bare væk. Det er derfor, jeg heller ikke har nogen klunker igen længere, fordi den sparkede mig lige i skridtet. Fuck, det er nemt at smadre ting herinde. Tingene hænger ikke sammen. Tror du forsikringerne, de kopper det her? Det tror jeg ikke. Gedeskader. Det ved jeg ikke, om det er noget forsikringerne, de sådan kunne tegne over. Jeg tager din dør med. Fucking ikke sælge mig ting, så tager jeg kraften med noget med alligevel. Kom så dør, vi skal ud på eventyr. Jeg er så glad for min dør, og den er gul. Og det er godt. Eller... Oh fuck. There goes the door. God bless you, door. Oh fuck, nu kommer bilen og kører ned. Nej, dør! Han stjal min dør. Det er ikke lige det bedste at melde til politiet, kunne jeg forestille mig. Og hvad vil du så sige, de har stjålet fra dig? De stjal min fordør. What the fuck? Hvad er der så ellers at lave den her fantastiske helvede? Der er en eller anden pornobutik herinde. Oj, fuck. Og det måtte man ikke sige. Porno? Jamen, så er det smack med bus. Eller med fucking bil, eller hvad fanden den er. Det er kunst. Kunstbutik, ja. Kan jeg komme ind? Fucking Jesus. Så hopper vi sgu bare ud af vinduet, så. Kræftet med noget flot kunst, det der. Mine damer her, jeg tilbyder jer rød. 1 million kroner, hvad så er det? Hvad har vi så herovre? Uncle Fred's workshop. Uncle Fred, du har kræftet med brug for at trude op i dit shit. Hvad har du overhovedet herinde? Oh shit. Do not lick. Jeg er ikke rigtig typen, som der følger efter, hvad der tekst siger til mig, så... Gain Crabbling Tongue. Og nu er det blevet til sådan en avatar-ting. Hvad fanden er det for noget her? Oj, fuck! Jeg skal nok passe på, hvad jeg gør med mine kræfter her. Det gør ikke rigtig så meget andet. Jeg fik en blå tunge ud af det. Ja, den fantastiske kraft, jeg nu har fået. Blå tunge! With great power comes great responsibility. I gør stame. Og hun ved, hvad jeg snakker om. Hun smadrer lige med det samme. Helt seriøst, klarer du dig? Men nu er jeg så blevet til en avatar-wannabe. Jamen, fantastisk. Nu kan jeg rigtig imponere menneskerne. De kunne ikke lide mig før. Gerda kunne lide min arv. Oh fuck. Nu er der ild i mig. Og i ham der også. Han tager det ikke så tungt. Jamen, det er da altså godt. Det gør jeg heller ikke. Så vi er nogen, der klarer sig nok, når der er ild i os. Men det er, hvad der sker. Altså, hvis du går i panik, når der er ild i dig, så ilden, den spreder sig bare. Det bliver bare meget værre. Hvis du går ild i dig, så skal du bare gøre som ham der fucking Tobias, eller hvad fanden han hedder. Bare tage det helt roligt. Gå lige så stille, og så skal ilden nok selv klare sig. I virkeligheden, vi er beviset lige her. Hvad har vi her? En restaurant? Hvad laver I? Jeg er i gang med at lave sådan en narkohandel eller sådan noget, siden der er penge på bordet.
Har du alting? Ja, jeg har alting her. Ja, de overgigantiske penge, der fylder halvdelen af bordet. Tusind tak, her får du så dit drug. Og så pludselig kom police goat frem. Og så, fuck laver I herinde, mand. Fuck, ikke nogen stopper, der skal sælges. Not in my county. Jeg slog dem ihjel. Jeg er en dårlig politimand. Jeg er en god politimand. Ja, de levede. Fantastisk. Kunne da ikke gøre til mig en kaffe latte? Ej, hvad græder du nu over? Har du en eller anden form for ekstern... okay. Hun er klar igen. Nej, min ekstern slår mig, eller hvad fanden vil jeg gøre? Der er en kunde. Hey, masser af, hvordan går det? En god dag det ellers. Fuck yo shit. Fuck yo shit. Og så faldt hun om. Jamen, det... Hun kom i tanke om ekskæresten igen. Jeg kan ikke rigtig lide den her, og jeres kunst. Kunsten, jamen, den er ikke lige så imponerende som den der røde kunst, jeg så her den anden dag, så... Det giver altså minuspoint for hele den her kaffetingest. Fuck jeres kaffe, store tingest. Penge! Jeg så dem først! Eller, i princippet tog jeg pengene. Jeg tog jeres penge, hvad vil I gøre? Run, bitch, run! Fuck. Nå, jeg nåede ikke så langt med dem. Du kan købe hatte med pengene, fantastisk. Nå, det er derfor, jeg ikke kunne tage noget, fordi jeg ikke havde nogen penge, fordi at det her spil, det var meget... Jeg skulle lige sige, det er meget realistisk, og der er allerede en, der falder ned der overfra. Nu bliver jeg opkørt med en bus. Nope, hendes dag var reddet. Fantastisk. Det ville lige være gået galt der. Klik på R, så bruger du din blå tunge. Det er sådan en Spider-Man-singestand-slags. Fuck Jesus. Hold da kæft. Jamen, det er for jo, men fantastisk. Det er måske lidt sent, at jeg finder ud af, at det fandtes. Der går lidt Assassin's Creed i den nu, kan man sige. To Infinity! Fuck! Yeah! Se nu her! Fuck. With great powers comes great responsibility! Og jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan... fucking Jesus. Spider-Gede! Jeg har klikket på den forkerte knap. Fuck. Hvad er det under broen her? Der er et land herovre. Hvad er vi herovre? Find the sewer. I don't know what you do that. Jamen fordi at... Fucking Jesus. Det er Ninja Turtles. Shit. Fuck. Jeg skal jo smadre mig. Ninja Turtles, mand. Er du klar over, jeg er en ged? Break your shit, fool. Jeg kan krafte noget taekwondo-ged her fandme in this house. Fuck ud med jer, mand. Det er kraftet med min sewer nu, det her. Så må vi prøve at se, hvor langt Michael Bay han kommer med sin nye Ninja Turtles film, som folk... Jeg ved ikke. Altså, det er spændende på at se, hvad folk de siger til den. Er de døde? Nej, de danser bare videre derovre. Okay, Michael Bay kan nok få en film op at stå alligevel, så. Break that fool shit. Ja. Vis væggen, hvem der bestemmer. Cowabingo, dude. Ja, jo. Så jeg tror bare, jeg stopper den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I har andre forslag til, hvad I ellers gerne vil have at se mig spille, så kan jeg bare skrive det ned i kommentarsporene lige nede under her. Og så ved jeg naturligvis ikke, hvad man så siger i resten af sådan en video her, men røv i vejret. Så vi er klar endnu en gang.